Hvad har jeg fået af undervisning i år? Jeg har arbejdet meget med målgrupper for eksempel. Og jeg har lært meget at arbejde med målgruppen igennem vores forløb med redesign hjemmesider. Og at arbejde sammen med en faktisk person i den virkelige verden. Det er nok det, der har givet allermest. Og det der med den grafiske bibel, det fangede mig ikke rigtigt på, at det var InDesign. Og InDesign, det er ikke lige mit speciale. Så der hoppede jeg lidt af linjen, fordi det var bare ikke mig. Men det der med hjemmeside redesign, det fangede jeg egentlig meget godt. Og vi havde en fantastisk målgruppe, eller vores kunde, som sagt. Og nem at arbejde sammen med, og vi havde en god oplevelse med ham. Det er egentlig bare det, jeg har at sige om det der. Når jeg kommer til min styrkesider, så er det mest de ting, man kan lege med selv. Sådan for eksempel som Adobe-programmerne, Photoshop, After Effects og Premiere Pro. Det er nok dem, jeg føler mig mest hjemme i. Og så har vi alt det teori, det er ikke mig. Men for eksempel også en teknik som kamera og sådan noget, det har jeg ikke noget imod at arbejde med. Det kan jeg faktisk godt lide at arbejde med. For det er noget, jeg kan have i hænderne. Det er ikke noget, der bare er skrevet ned på et stykke papir og sådan er det. Jamen svagsiden kommer også lidt ind på mine styrkesider. Svagsiden, det er alt teori. Teori, det er bare ikke noget, som jeg kan forholde mig til, fordi det er kun noget, der er skrevet ned på et stykke papir, og det kunne være skrevet. Så det er ikke, teori det er ikke lige det, jeg går allermest efter, og det er derfor, jeg bedst kan lide ting, som faktisk er, man kan have i hænderne. Teori, nej, det er ikke mig. Hvad kan lærerne gøre bedre? Ja, det ved jeg ikke helt. Det er nok mere at skifte lidt mere på teorien, og lad os rent faktisk lave noget, så vi ikke bare sidder og for eksempel bare skriver noget ned. Giv os nogle projekter, vi kan have arbejde med. Nogle projekter, vi kan være i gruppe sammen med, og få noget ud af. Fordi at sidde og høre teori, det er ikke lige, der fanger nogle elever. Men det synes jeg også, vi vil være gode til at give os projekter. For eksempel, vi har haft 2 kæmpe store projekter, som jeg synes har været helt fine. For eksempel sidste her med målgruppen og med redesign hjemmesider. Det er sådan noget, jeg godt kunne tænke mig at arbejde med. Hvad kunne jeg godt tænke mig at arbejde efter jul? Jeg vil kigge lidt på fagets kernestof og se de faglige mål. Og der er egentlig ikke noget, der helt fanger mig, så det er egentlig fuldstændig op til jer, hvad I smider efter os. Men generelt, film, det kan jeg godt lide at arbejde med. Film, det er nok mit hovedspeciale og Photoshop. Så en af de ting, noget man kan arbejde med, bare sådan generelt. Det er sådan noget. Som det er nu, så ved jeg ikke helt, hvad jeg opnår med faget, fordi jeg vil gerne lære noget mere om teori, men jeg ved, det er kedeligt og ikke særlig spændende, men det er noget, man har brug for. Og så på den anden side, så vil jeg gerne opnå, at mine færdigheder inden for programmerne af Adobe og sådan noget, Adobe Photoshop og sådan noget, at de bliver bedre. Men jeg ved, at det er der nok ikke så meget brug for mere, og det er nok bedre at tage fat i noget teori.